Ja, hej med jer. Så vil jeg lige prøve at vise jer jeg synes, det nok bliver nok et af de fineste tog, jeg har fået indkøbt endnu. Og det er et patineret tog. Og den her udgave er altså på alle måder en super oplevelse, både det lydmæssige, men også, synes jeg, når man altså byggemæssigt, og så det der med, at det er patineret. Det er faktisk et af mine første patinerede tog, og det bliver absolut ikke et af det sidste, for jeg synes virkelig, det er en super oplevelse. Toget er, hvis jeg skal anbefale nogle af de her tog, så bliver det her helt klart et andet. Man har lokfører i toget. Jeg ved ikke lige, om jeg kommer til at se det her på videoen, men der er som sagt lokfører på i toget, og der er de her de ting, som vi ellers også kender til, når vi ser det med lyde. Men altså, det er en plusmodel, og lyden er helt i topklasse, ganske enkelt. Nu har jeg prøvet det. Lidt forskellige lokomotiver, og egentlig ville jeg kun samle på MY altså, og diesel-lokomotiver, men jo mere jeg kommer over i de her E-loks, så må jeg sige, at de fanger mig rigtig, rigtig meget, og det bliver bestemt ikke det sidste af den slags, jeg køber. Den her krokodille, som jeg så i dag har sat op på, den er står heroppe i morgentræen. Det er også mit. Jeg ved ikke lige, om jeg kan få sat skarp på det her. Sådan. Og herover er krokodillen. Og så er der det gamle mærken herover. Men krokodillen, den, altså, der har jeg et lille problem med den, fordi den hjulene foran på det tog, det er... De hopper simpelthen på sporene her, når de kører forbi. Det er lidt irriterende. Så. Men her har vi nogle ret store hjul på den her udgave, og den kører perfekt. Der er godt nok sat en svejsevogn på hånden, men det er så, hvad det er. Så har jeg også fået et nyt hus her. Det hedder egentlig Klinkehuset, og det er sådan et... det er sådan lidt aflagt hus, der ligger her fra sådan en tidligere tjenestebolig. Og man kan også godt se, at de har fået en masse, skal vi sige, patinering igennem tiden her. Der bor stadig ikke en gammel banemand i det, skal jeg forestille mig. Jeg ved ikke, om det er hans barnebarn, eller hvad det nu er, oldebarn, der er på besøg herude med. Men der er sådan en lille historie i alt det hele, ikke? Så. Og herover har vi fået en... sådan en station også, og antennen kommer op her. I kan se, der er sådan en lille pølsevogn, der er også kommet til her ude ved den her station. Og hvad har vi ellers fået af nyt? Jeg prøver at køre hen over banen. Der er kommet sådan en lille, hvad hedder det, alder, eller hvad skal man sige, det hedder det jo ikke jo, men sådan en lille kapel, tror jeg det hedder. Herop. Og det er sådan noget, der hedder lasercut. Altså det er sådan noget papagtigt, noget man skal sidde og klistre sammen. Det kræver noget andet lim end de her plastikhuse, jeg bygger. Og jeg er ikke så vild med det, må jeg indrømme. Altså, det kan godt være, at nogen synes, det er en super fed idé. Og det er det nok også, fordi man kan jo få skåret bygning ud, men måske normalt ikke kan få fat på og sådan noget, det ved jeg ikke. Men jeg bryder mig ikke om det. Jeg er mest til at lime bygningerne med sådan, som vi kender det. Hvad jeg synes er det sjoveste at arbejde med, helt klart. Og herover har vi vores vandtårn, og så de her vandtårn, det er fra noget, der hedder Aushagen. Og det synes jeg faktisk er ret fedt alligevel. Altså lige i starten synes jeg, det er noget underligt plastik, de arbejder med, men det er faktisk rigtig okay, når man lige sådan får rodet lidt med det. Og så har jeg fået det her gasværk. Og den er egentlig, ja, den er egentlig sådan minder om
min barndom, hvor jeg voksede op over for sådan et gasværk. Ikke fordi det er noget sådan særligt hyggeligt egentlig, men et eller andet sted, så hører jeg de her elementer til, når jeg sådan falder over dem, så kommer de med ind i den her lille by der. Så der er sådan lidt af hvert. Med hensyn til, hvilke tog jeg sådan vil samle, og nogen jeg ikke vil samle på, så jeg har ikke nogen sådan forbehold. Så jeg kan ikke sådan sidde og sige, at det kommer ikke med. Og jeg har stadig nogle ret sjove tog på vej. Der kommer nogle helt anderledes tog og vogne, som er i bestilling. Så. Men super hyggeligt at nørde med det her, det synes jeg virkelig. Det er så godt nok sat nogle af de andre hobbyer lidt i bero, men det bruger altså også, det bruger jo også, hvad skal man sige, altså hobby koster penge, som man siger, og der er jo ikke rigtig nogen pris på at hygge sig, vil jeg sige, men sådan er det jo. Men man skal bare forberede sig på i hvert fald et rimeligt budget, hvis man skal i gang med at bygge sådan en bane, det er der ingen tvivl om. Men dem af jer, der bygger baner, det I ved jo godt, hvad jeg taler om, og også hvordan man hurtigt kan få indkøbt en hel masse. Alt hvad jeg handler her, det handler jeg over ved Felterbanen ved Jan og Helle, som ligger i Brandrup Dam, og super, super søde mennesker. Jeg bliver bare sådan mindet hele tiden om, hvad kan man sige, den her gode oplevelse, det er at komme ud og handle et sted, hvor de har sådan en kærlighed til deres produkter. Altså, de går selv op i det med liv og sjæl, og kan også hjælpe os nybegyndere rigtig godt på vej, og formodentlig også dem, der sådan er mere etableret i det her. Men jeg kan stærkt anbefale i hvert fald at tage forbi og kigge hos dem. De har simpelthen godt nok en lille forretning, men der er sådan set alt, hvad hjertet kan begære. Og hvis ikke, så skaffer de det hjem til en. Det er virkelig, virkelig top i orden. Ja, men det nye tog her, fantastisk. Og helt klart toppen af de tog, jeg har købt indtil nu. Prisen ligger omkring 3.000 kroner for sådan et tog, og kvaliteten, byggekvalitet og det hele, altså det bliver ikke bedre, ganske enkelt. Og så kan man så diskutere, om man kan lide den her form, og det her med, at toget har den her, hvad kan man sige, at den knækker på den måde, den gør. Men jeg vil rangere det her tog højere end mit... altså krokodilen, som jeg har købt, som jeg også er glad for, så er det her den allerbedste investering indtil videre i de tog, jeg har købt. Så lad os prøve at sætte den der sted, dog uden lyd den her gang. Det kører også, altså lydmæssigt og sådan noget, og motormæssigt. Det hele er bare topklasse. Altså man føler virkelig, at det bliver ikke bedre. Jeg må sige, at jeg er imponeret over det, ganske enkelt. Og så, som sagt, så er det mit første patinerede tog, og det gør altså et eller andet ved tog, det synes jeg virkelig, det gør, at de har den her patinering. Det kan gøres på mange måder sikkert. Det er ikke noget, jeg selv vil, hvad skal man sige, jeg kunne ikke selv finde på at patinere tog og sådan noget. Det har jeg slet ikke, hvad skal man sige, kendskab nok til, men altså, man kan jo selvfølgelig købe sig fra det, så yes. Jeg smutter igen, og tak fordi I kiggede med. Hej med jer.